har I ikke gang i alt muligt polterappen og sådan noget, hvad? Hej, Katrine. Jeg skal giftes. Oj. Det er Jonas, som jeg skal giftes med, og det er Thomsen. Hej, Jonas. Jag vet att du har fått den bästa, va, Jonas? Vad har? Du har skudt papegojen. Når man giver en fyr et blowjob, og det er længe siden, at han sidst har været sammen med en, eller at han har gået den af. Jeg skal giftes! Det er noget nyt og noget gammelt og noget flot og noget lån, og jeg er lidt ligeglad med det. Jag förstår inte något. Kan du... Jag pratar för helvete svensk. Ja, nu vet jag. Det här är superdålig timing och du ska gifta dig imorgon. Men det är en sak som jag måste berätta för dig. Nej, der er noget, jeg skal fortælle dig. Hvor er brudkjolen? Ja, den har jeg. Jeg giver slet ikke blowjobs. Prøv lige at tænke på, hvor mange steder sådan en normal fyr har været. Helt ærligt. Hvis bare sådan noget frisk så op i røven med det.